Det har været et stort ønske her på kanalen for alle jer, der ser med, at jeg kommer med noget, der handler om at klippe i strik, altså det, man kalder staking på engelsk. Og jeg har flere videoer af ældre dato med det, og der findes jo flere metoder, man kan gøre det på. Man kan sy på maskine, man kan sy i hånden, man kan hækle, altså inden for de her kantmasker her, inden man klipper. Man kan klippe i helt almindelig glat strik. Man kan strikke et mønster og strikke rundt og klippe op til cardigan, fordi man hellere vil strikke rundt. Men der, hvor man ofte ser det, det er jo, hvor man strikker jacquard, altså tofarvet mønsterstrik, eller nordstrik, som vi også kalder det. Det er tit der, man ser det der med, at man har strikket mønsterstrikken rundt, fordi det klart er det letteste at få pænt i forhold til at skal strikke frem og tilbage på pinden. Og når man så klipper op, så er der jo indlagt en række klippemasker her, ned foran, eller måske også til armgab, måske endda til halsudskæring. Og jeg kan jo godt lide, når jeg selv gør det, at tilføje ret mange klippemasker. Og det er der flere årsager til. Nummer et, så er jeg ret sikker på, at det aldrig kommer til at skride. Altså det kommer aldrig til at travle sig op. Og nummer to, det er, at jeg kan bruge den der opklipningskant som belægning. Mange kan jo godt lide at sy et bånd ind i, men jeg kan godt nogle gange synes, det der med at sy et bånd ind i. Nummer et, så skal jeg finde et bånd. Det kan være svært at finde et bånd, der passer til det, jeg har strikket. Og så synes jeg også, det er svært at få det syet rigtig pænt i. Og jeg er trods alt uddannet håndarbejdslærer, og man skulle tro, at jeg så i hvert fald kunne sy det pænt i. Men jeg synes faktisk, det kniber for mig stadigvæk. Også selvom jeg bruger små usynlige sting, så synes jeg stadigvæk, det kan ses. Og hvis man så har lavet en knapstolpe på, så bliver det reddet løs, og ja, jeg kan bare rigtig godt lide at folde kanten ind, og så strikke en ny kant på bagefter til med knaphuller, eller til at sy tryklåsknap, eller hvad man nu vil. Så, og jeg kan godt lide at sy det i hånden. Og læg mærke til, at jeg siger sy, jeg siger ikke hækle. Jeg har et par bluser, hvor jeg har hæklet. Jeg har også vejledning til, hvordan man gør. Men jeg synes bare, at hæklingen den skrider, også selvom at jeg gør det, at jeg hækler i et maskeben for hver maske ned, hele vejen ned. Man skal ikke hækle under den samme maske, for så vil det travle op. Men også hvis man hækler i hver sin maske. Og grunden til, det er sket, det er fordi, at det der med at hækle, det egner sig altså absolut bedst til sådan nogle grovere garner, hvor garnet ligesom får lov at filtre ind i sig selv. Det er ikke super godt til glatte garner. Altså det er det ikke. Men det med at sy, det er i hvert fald godt, uanset om du syr på maskine eller i hånden. I gamle dage, der syede jeg på maskinen, og det har jeg også en video til. Jeg skal nok linke til de her videoer herunder. Og det er rigtig fint, men med nye maskiner og jeg, vi er altså aldrig rigtig blevet helt gode venner, når det kommer til at sy i det strikkede. Den er for smart til mig, det kan jeg lige så godt indrømme. Jeg er lidt gammeldags med mine symaskiner. En super god symaskine, ingen kritik af symaskinen, ren kritik af mig. Jeg har ikke sat mig ind i den. Men jeg kan så rigtig godt lide at sy bagstænge i hånden og så klippe. Så det jeg vil nu, det er, at jeg vil vende den her video om, og så vil jeg vise dig, hvordan jeg syr bagstænge i hånden, og hvordan jeg så klipper op og folder kanten ind og bruger den som belægning. Det egner sig jo ikke til at gøre i super, super tyk garn, for så bliver det jo bare en ordentlig klump, man har siddende her foran. Men sådan for pind 4,5 cirka. Pind 5, det kan også sagtens du, det har jeg gjort, men så laver jeg faktisk min belægningkant endnu bredere. Det vil sige, så slår jeg endnu flere masker op til at klippe i, fordi så den der lidt bredere kant, den kan så foldes lidt længere ind, og det bliver rigtig fint. Jeg viser det her i tynd garn, jeg har strikket på forhånd, og jeg viser bare, hvordan jeg klipper, eller hvordan jeg syer først, og hvordan jeg så klipper. Jeg håber, du kan lide den her video her. Det er en lidt længere video. Det er et stykke tid siden, der har været en lang teknikvideo her på kanalen. Men når nu rigtig mange har ønsket den, så har jeg tænkt, så skal den også være som sådan en sommerferieagtig video, man kan sidde og hygge sig med. Jeg har min strikkeprøve her, og jeg har slået 11 ekstra klippemasker op. Det er altså masker, der ikke indgår i selve opskriften. Og den midterste af de her masker her, det er jo 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så det er jo altså den her mørke her. Det er den midterste maske, og det er den, jeg skal klippe i. Og fordi jeg jo syr i hånden nu her, så skal jeg sy på hver side af den midterste maske. Og det jeg gør, jeg syr bagstæng, og jeg starter heroppe med min aflukning, det er, at jeg syr igennem her, sådan der, og så syr jeg lige rundt om en gang, og så kommer jeg ud i masken nedenunder, sådan der.
Så syr jeg tilbage her, og det er jo derfor, det hedder bagstæng. Det her, det kunne man også sagtens sy på sin symaskine. Men jeg synes faktisk, det her med bagstæng i hånden, det går meget godt, og det går faktisk ret hurtigt. Sådan her. Det er jo sådan, at strik, det travler jo ligesom med maskerne nedad. Det er faktisk rigtig svært at få det til at travle til siden her. Nogle, de kan godt lide at sy i to kolonner, sådan så de også syer i den mørke kolonne her ved siden af. Det gør jeg ikke. Jeg syer bare lige ned her i en kolonne på hver side. Det synes jeg er rigeligt, når det er uldgarn. Hvis det nu var alpaka, bomuld, superwash, et eller andet sådan glat garn, en meget fin merino, så kunne jeg nok godt finde på at sy i kolonnen ved siden af også. Der er også nogen, der når de strikker mønster, de så godt kan lide at lave sådan, at mønstret hele tiden skifter farve her. Jeg foretrækker de her lige linjer her, fordi det gør, at det er utrolig let at se, hvad det er, jeg laver. Det kan du se her. Og de her bagstæng her, de går ret chipt. Sådan der. Hvis nu jeg skulle hækle, hvis du nu kunne have lyst til det, så hækler man i det ene ben for midtermasken, og i benet ved siden af her. Og der laver man altså bare kædemasker igennem det. Og så kan man klippe. Nogle svæver til hæklemetoden, andre svæver til symetoden på maskinen, og andre kan lide denne her. De kan jo alle sammen noget, og hvad der er bedst for mig, er ikke sikkert er bedst for dig, så derfor så anbefaler jeg dig at prøve det hele af. Men som før sagt, så synes jeg jo, at den her metode her, det er den, der har vist sig i det, jeg gør, og hvad den, jeg synes, der holder bedst. Den og så på symaskinen. Hækling er jeg ikke mega fan af. Jeg har brugt den et par gange. Men ja, den har ikke vundet på mig. Sådan der. Så er den her færdig. Så jeg bryder bare lige garnet her. Og så syr jeg på præcis samme måde på den anden side. Og så skal jeg klippe. Sådan der. Så skal jeg klippe. Og jeg foretrækker at klippe med en lille saks. Fordi man skal være en lille smule forsigtigt. Og så er det alligevel slet overhovedet ikke farligt. Jeg går ind her og klipper i den midterste maske. Jeg sørger for kun at klippe i den midterste. Jeg skal altså ikke ud og komme til at klippe i det lyse her. Sådan der. Typ. Så. Den der. Så. Og. Så er der næsten klippet. Så er der klippet. Sådan der. Så kan du se. Så ser kanten sådan her ud. Og det her, det vil sådan lige sådan fnulle en lille smule op, men det travler ikke rigtig længere. Så noget af det, jeg rigtig godt kan lide, det er jo at bruge den her kant som belægning, og det var derfor, jeg slog ekstra masker op. Man kunne også bare have nøjes med 3 eller 5. Det jeg gør, det er, at jeg lige ruller sådan en lille enkelt gang her, og så folder jeg den ellers bare ind, sådan så den flugter med her. Og det duer jo altså bedst i tynd garn, og knap så godt i tyk garn, for det kan jo blive et ret tykt lag. Men jeg får lige foldet kanten sådan en lille smule ind. Sådan der. Og så har jeg ligesom bare det her, jeg skal have syet ned. Og så er det jo ellers bare med at sy med den farve, der ligesom passer bedst. Og det jeg gør, det er, at jeg går ind og griber fat i en maske. Og så går jeg ind her og tager fat i et ben på en maske. Sådan der. Og så går jeg igen ind her, og jeg gør det jo ikke i hver maske. Jeg springer ligesom en maske over hver gang. Griber fat i en maske, griber fat i et ben. Sådan der. Springer en over, tager den næste. Griber fat i en maske, og griber fat i et ben. Og syr. Sådan der. Og det kunne man jo kalde kastestæng, det her. En maske og et ben. En maske og et ben. Sådan der. Og
sådan fortsætter jeg bare hele vejen ned, sådan så at min belægning her, den er syet ind. Og så er der ikke noget træls at se på, og jeg kan strikke en kant op i denne her række af masker her. Det er ligesom den, der vil stå klar, eller jeg kan lade min kant stå åben. Det er op til dig.